Vi skal prøve at se på en eksamen for, eller en opgave fra reeksamen 2012, som handler om differentialligninger, og hvor vi skal se på et kar, hvor der løber vand ud i bunden. Og ja, opgaven er beskrevet her. Og det der egentlig er vigtigt, er, at hvis vi lige prøver at tegne karret op, så har det en vandstand på H. Og det vi får at vide, det er noget om, hvordan højden den ændrer sig over tid ud fra den her differentialligning, som siger, at minus 6 delt med 3 plus t, og så ganget kvadratroden af vandstanden i centimeter. Og så er der noget, der vand, der løber ned i den hele tiden, og der er også noget, der løber ud her. Og ja, vi får at vide, at tiden til ved start, kan vi sige. Det er så, når t er lige 0, er h, så 25 cm. Godt. Det er vist lige de basisinformationer, vi skal have fat i til at starte med. Så jeg kan starte med det første spørgsmål. Ja. What? Den kommer til at stå hernede. Og den første delspørgsmål, det er, hvor hurtigt falder højden i starten? Og til det, eller for at kunne svare på den, så skal vi indsætte i differentialligningen. Fordi den her størrelse, det er h, det er t, den beskriver jo, hvor hurtigt vandstanden ændrer sig. Ja. Godt. Så hvis vi kan finde, eller vi kan bestemme den her værdi, så har vi løst opgaven. Og så er det ellers bare at tage udgangspunkt i den her differentialligning, der er givet i opgaven med dh, dt. Med de her minus 6, 3 plus t. Og så har vi h. Eller kvadrat under 2, h og så plus 2. Og så vil starte betingelser. Tiden lige med 0, og h er de her 25 cm. Så de værdier skal vi egentlig bare have sat ind på den her plads. Og det giver så det dh-udtryk 3 plus 0 gange med kvadratroden af 25 plus 2. Og det kan vi lige regne lidt længere på. Den er minus 6 delt med 3, det ender med at være minus 2. Jeg gider ikke skrive kvadratroden her. Jeg vil bare nøjes med at skrive værdien 5. Kvadratrod 25 er nemlig 5, så plus 2. Og hvis vi så indsætter alle de her, eller gange igennem her, så får jeg minus 10 plus 2, minus 8. Og så for at få styr på enhederne, så kan jeg prøve at se op på den her del. Vi har en højde, der bliver målt i centimeter, som vi så skal dele med en ændring i tid, som bliver målt i sekunder. Så dermed kan vi sige, at højden, lige det vi starter systemet, det vil ændre sig med 8 cm per sekund. Og det må være det, vi skal svare på heroppe for opgaven. Så den næste opgave, der bliver vi næsten nødt til at hive Mathematica til hjælp. Vi prøver lige en gang til. Fordi det vi har her,
det er, vi skal give en beskrivelse af, hvordan vandstanden ændrer sig, og hvis den på et tidspunkt kommer ned til en mindste vandstand, så skal vi bestemme, hvordan det er. Hvis vi prøver at illustrere det her over tid, så starter vi heroppe ved en vandstand på 25 cm. Der bliver målt i centimeter, og tid, der bliver målt i sekunder. Og så til at starte med, så vil den falde. Så får vi at vide, at bunden af beholderen, den lidt ligesom propper til. Hvis man ser på differentialligningen heroppe, så kan man også se, at når t bliver større, så ender det her tal med at blive mindre. Altså fordi du deler med 3 plus t. Når t bliver større, så bliver 3 plus t også større. Og så når du deler med noget, der vokser, jamen så bliver hele tallet mindre. Det vil sige, at den her størrelse, der sørger for, at vandstanden falder på grund af det her minus, den forsvinder, når tiden går, og så hælder vi stadigvæk noget vand til hele tiden. Så på et eller andet tidspunkt, vi ved ikke helt, hvordan det her ser ud, så vender den, og så begynder den at gå opad. Og så skal vi så prøve at finde en løsning til det her system. Vi har en differentialligning, så vi ved præcis, hvordan den opfører sig. Men nu skal vi bare bestemme, til hvilket tidspunkt er den minimal, og hvad er højden på det her tidspunkt. Og det er en oplagt opgave at kaste matematik efter. Så det prøver vi lige at gøre. Vi tager differentialligningen herover, og så er det ellers bare med at taste ind. Så skulle jeg gerne have tastet differentialligningen ind. Forhåbentlig også rigtigt. Og så skal vi bede Matematica om at løse den her differentialligning. Så jeg tager og gemmer resultatet i RIS. Og så er det ND solve, jeg skal bruge til den her opgave. Det skal jeg, fordi det er en numerisk differentialligning, jeg skal løse, da der ikke findes nogen analytisk løsning. Og så er det ellers bare at sige, hvad ved vi. Først så skal jeg give differentialligning, og så skal jeg så fortælle om alle de begyndelsesbetingelser, jeg kender. Jeg kender kun en enkelt. Jeg ved, at højden af vandstanden til tiden lige 0, den er 25. Så skal jeg sige, det er h, jeg gerne vil finde en løsning med hensyn til, og det er tiden, der ændrer sig. Altså det er den, der er min variable. Og så skal jeg bare have den her til at komme med en løsning. Og så manglede jeg at gøre noget her. Jeg vil nemlig gerne løse den numerisk fra 0 og så op til et eller andet tidspunkt, der kan hedde 100 sekunder. Og så kommer den så herud med, at h, det er sådan en interpolerende funktion. Så den har jeg faktisk mulighed for at bruge som enhver anden funktion. Det vil sige, at vi kan plotte den og gøre alt muligt andet. Men lad os nu lige prøve at plotte den. Og så må jeg se, hvad der kommer ud, hvis den overhovedet vil plotte noget her. Jeg skal lige sige, det er h og t. Og det ser faktisk ud til, at vi har ramt det rigtige. Jeg ændrer lige lidt på det her interval, fordi så bliver det måske tydeligere at se, hvad det er, vi er ude efter. Men nu har vi vores funktion. Hvis vi vil, så kan vi også sætte akse-labels på og se, hvordan det ser ud. Det er jeg ikke helt så interesseret i. Det skal jeg gerne kunne klare selv. Men jeg kan se, at den når ned og er 0 omkring 7. Eller den bliver minimal efter omkring 7 sekunder. Og så får den vandhøjde på 10-11 cm på det tidspunkt. Men vi kan i stedet for at bruge plot til det her, så kan vi jo... Så kan jeg prøve at køre find minimum sådan her. Vi skal finde minimum af den her funktion, og vi skal starte ved t, og vi kan lige så godt starte omkring værdien 10.
så siger den, ja okay, den kommer med en advarsel her, men så siger den, at jeg kan få den ned på en værdi på omkring 10,8 ved, eller til tiden 6,87. Så nu kan jeg fylde de her værdier ind i mit plot, og så har jeg faktisk alt, hvad jeg skal bruge til besvarelsen. Så vi har et minimum ligger ved, og så har vi tid lige med 6,873 sekunder, og h det er så 10,830 centimeter. Og så har vi svaret på den opgave, og hvis vi endelig ville, så kunne vi også have taget det her plot og lagt ved. Selvfølgelig efter vi havde lagt de rigtige ting på akserne. Men så har vi en fuld besvarelse af den her opgave.